Den slår han ikke særlig godt, Christian Sørensen. Og så endnu en gang brændt direkte aflevering. Flot vundet af McCowards. Ikke nogen frispark. Godt taget med. Også af Eli Jost. Han får overlappet til venstre af Niklas Mouritsen. Jost ind igen. 1-2. Og derovre der ligger Niklas Mouritsen. Mouritsen. Kæmpe redning af Lukas Lund. Stærkt af den unge målmand fra lokalområdets chippet indlæg. De samler den op igen. Frederik Juhl, han afslutter aldrig. Små, fine dribleture. Der! 2-0! Liam Jordan! De er simpelthen i gang med at sikre Viborg deres første nederlag på hjemmebane i sæsonen. Det er en lille sensation. Og to gange er Lukas Lund blevet passeret nu af to strålende afslutninger. Selvom Viborg stort set har haft alt boldbesiddelsen og alle de halve chancer. 2-0 til Helsingør. Med venstre ben, lang hjørne, det har vi set en gang i den her kamp. Nu har vi set det to gange. Små væver træk, der er ikke nogen, der tør gå til ham. Yeah.